står her med Mark Pedersen efter foran Heat, der vandt 4-1 over Låsby. Mark, hvordan oplever du kampen? Altså, vi får et supermål ved Henrik. Og det er ikke. Så har vi en lille buffer. Jan her, der kommer... før nu spillet mål. Der kommer Låsby, der begynder de at komme ind i anden halvleg, hvor de begynder at have, hvor de begynder at svære omkring målet. Og så får vi så heldigvis relativt hurtigt sådan mål til 2-3-0, hvor den ene blev lukket. At de så får et noget, som egentlig skulle være frispark i stedet for at straffe, gør så, at de får lidt håb, men vi får i hurtigt lukket igen til 4-1. Ja. Nu har I vundet to kampe i streg. Hvad er der er gået så godt de sidste to kampe her? Ja, man kan sige, at de her to kampe her, det er nogle kampe, hvor vi skal vinde. Det er nogle, vi ligger og duellerer med. De andre kampe, det er noget, hvor det egentlig er bedre hold, vi spiller mod. Og det er, hvor vi præcis kan være heldige at få et point eller tre, hvis det er. Altså i de her kampe, det er de her, hvor vi skal vinde de sidste to her. Mm. Så er det ikke længere, og det er det, vi så har gjort. Tror du, det er overlevelsen, man sikrer en dag? Skal vi lige have en sejl eller to mere for at være helt sikker? Altså, det er jo ikke sikkert før, at de ikke kan nå os til Ræsk. Men jeg har en forhåbning om, at HR85 er et bedre hold, end det gør sig til på tabellen. Jeg synes, det er et godt hold spillet mod HR85. Og altså, jeg er sikker på, at de også skal tage point fra Låsby, det er jeg sikker på. Yes. Og så i dag, der bliver du jo selv publikums favorit med 98 stemmer. Det tror jeg, det er en ny rekord. Er du i en opadgående formkurve, eller hvad? Eller det er dit sædvanlige niveau, det vi så i dag? Det er ikke fordi, jeg har så vanvittigt meget. Altså, jeg har nogle vigtige redninger. Det er jo det. Altså, det er jo, jeg har en 2-3 redninger, og det er jo... kunne man lidt heller redde sig også. Men, så altså, det er et normalt niveau. Altså, vi rammer altid et godt niveau alle sammen i dag, så, og vi har jo en sikker sejr hjem. Yes. Mark, vi må hellere til at stoppe her. Du skal videre til Hede Rytmer. Ja, lige præcis. Medina. Lige her for kort tid siden har vundet 4-1 over Låsby i en meget vigtig kamp. Torben, hvordan så du kampen i dag? Jeg ser, at vi er klart i har overtaget hele kampen igennem. Vi er klart det bedste hold og vinder fuldt fortjent 4-1. De får et mål på strafspark, hvor der bliver begået frispark 2 meter uden for feltet. Så det er lidt ærgerligt, at de får det mål, men vi er klart bedre end dem. Ja. Hvert, der lykkes så godt for i dag. Nu sagde du, at de spiller rigtig godt. Er det måske jeres bedste kamp i år, den her, eller hvad? Altså, jeg vil faktisk sige, at kampen inde i HR i sidste uge, det er også en god kamp. Men hvor vi, i HR, der synes vi er bedre til at spille fodbold igennem hele kampen. Ja. Her i periode, der faldt lidt ud, men stadigvæk indstillingen er fremragende. Og så er vi jo bare, vi vil bare frem af banen også, og det kommer vi i dag. Hvert, der præcis lykkes så godt for i dag, hvad de gør allerbedst? Det er, at vi står på banen. Låsby får ikke mulighed for noget som helst, og så har vi nogle folk over foran, der bare er farlige. Og hvis man så skal sammenligne den her kamp med den kamp, vi spillede i Låsby, hvor I tabte 2-1, hvad er forskellene så for i dag og så for dengang? Det primære, det er indstillingen. Ja. Altså, det er jo helt, helt vildt, hvad forskel der er blevet her de sidste par kampe, hvor vi, truppen har taget sammen, og de gør det virkelig godt. Er der nogen, sådan synes, der specielt springer i øjnene af spillerne? Jamen, jeg synes faktisk, det er svært at bare fremhæve en, men altså, efter vi har fået Mark Pedersen på mål, så virker det som om, vores forsvar også er blevet meget mere sikker, og vores forsvar samtidig står rigtig flot på banen nu. Ja. God indstilling, og så bliver der jo arbejdet stenhårdt hele holdet. Hvis der er lige sådan en ting, du ser i kampen, som der måske skal arbejdes lidt mere med, hvad kunne det så være? Disciplin. Disciplin. Og hvad tænker du på den? To rigtig dumme gule kort, ja. Som er fuldstændig unødvendige at få. Den ene for at stille sig ind foran bolden, og den anden for at sparke en mand efter, at han har slagtet det vores. Torben, det var en rigtig vigtig sejr her i dag. Tak skal du have. Vi står her med forvangs midtbanespiller André Christensen efter foran de der mand 4-1 over Låsby. André, hvordan oplever du den kamp her i dag? Jamen, jeg oplever, som vi er det bedste hold, det bedste spillende hold også, hele vejen igennem. Og selvom det er meget hårdt den ene dag, så bevarer vi roen i stor del af kampen. De får et dumt strafspark, som nok ikke er der, men alt i alt en rigtig fin præstation af hele holdet. Hvad er forskellen for den her sejr over Låsby, og så da I taber 2-1 til Låsby i Låsby? Forskellen er nok, at alle folk er mere klar, og vi fik en god sejr i HA, som gør lidt mere gejst og vilje, og folk får lidt tro på det. Men generelt spiller vi bedre fodbold i dag, end vi gjorde mod Låsby sidst. Så.
Hvad er det for nogle ting, I får hævet frem, synes om? Hvad kendetegner I dag i jeres indsats? Jamen, det kendetegner både, at vi slås, når det er nødvendigt, og så kendetegner det, at vi spiller bold, når det er nødvendigt, og det giver os til det til fire flotte mål, synes jeg. Så det er en blanding af det hele. Ja. Jeg spurgte Mark om, hvor meget han mener, der skal til for, at man overlever her i... Nu er der tre gange tilbage. Hvor mange sejre skal I have i de sidste tre gange? Jeg tror, ingen sejr er helt, helt bestemt nok. Jeg tror også, et point er nok, da jeg ikke kan se, at det holder ikke hen til 7 point. Låsby i de sidste tre kampe. Men nu er vi bedre indbyrdes, og 5 point foran. Så hvis vi får et point mere, så er vi 6 point foran, og jeg kan ikke se, at de kan hente 7 point i de sidste tre kampe. Så kan vi få point imod Grabøl, så tror jeg, det er så godt som sikkert. Super. André, tak for i dag, og stort tillykke med sejren. Tak.